Nej. John Frederiksen. Det var sølvmedaljen, der smuttede ud på marken der. Ej. Game over. Hold da op. Chikane, hold venstre. Ej. Leder. Nej, jeg kan ikke. Det var nok det eneste, der ikke skulle ske. Ja. Nå, røg et forhjul der. Kom ud. Ej, hvor ærgerligt. Hold kæft, hvor er vi dumme. Det er dumt.